Ja, jamen jeg blev økolog i, hvad blev det, 97 var det, hvor jeg købte drivgården her. Jeg havde en baggrund fra Næsgaard Agerbrugsskole og uddannet agrarøkonom derfra. Og dem, der kender til den, vil jo vide, at det var ikke et specielt sted, hvor man fostrede økologer på nogen måde. Det var meget konventionelt. Og jeg havde intet begreb om økologi eller kendskab til det. Enten at det var måske sådan noget, man drillede lidt med på det tidspunkt. Men køber så ejendom her i fri handel, fordi den var øko på det tidspunkt, og når jeg... Det var den tidligere ejers meget magtpålæggende, at man fortsatte som øko. Jeg blev ikke skrevet ind nogen steder, men han ville rigtig gerne have det. Ikke fordi jeg fortsatte på hans skyld, men jeg blev ret hurtigt grebet af det, egentlig. Og der var køer her på det tidspunkt. Jeg tror, det var en 60-70 køer eller sådan noget, 60 i bindestald. Og folk, der kender mig, vil jo vide, at det der med køerne, det har jeg sgu aldrig været så god til. Det indrømmer jeg blankt. Men for det alligevel lavet, så vi har ca. 100 køer her på det tidspunkt i dybstrøgelse og malkestal og alting. Og blev så, hvad skal man sige, træt af det på et tidspunkt. Det gik jo rigtig godt i starten, med mælkepriserne var høje. Og jeg vil bare sige, at det ikke... Så blev der snakket så meget om økologistøtte og økonomi. Og jo, jeg vil gerne have min økologistøtte, men det har intet med økonomi i det her spil, hvorfor jeg er øko eller ej, på nogen måde. Selvfølgelig skal der penge til at betale regningerne, men økonomi fylder ikke, kan man sige, på den måde. Det er ikke derfor, jeg er øko. Det er ikke sådan, jeg går og tænker, at jeg skal lægge om, jeg skal lægge tilbage, jeg skal gøre noget andet. Det er ikke et issue overhovedet. Som I kan se, så holder der en skovlægger her, og det er jo ikke fordi, det er en udbredt økomaskine, men det er meget rart. Jeg kan jo ikke for eksempel sprøjte min korn ned med Roundup i høst, hvis der er noget, der er grønt eller på anden måde. Så vi skovlægger tit en del, både korn og frø og sådan noget, og har pick-up til majtaskerne og høster med os, så vi har den mulighed for at lave en ren og tørre vare, der helst skulle bruges til konsum. Og så er der ukrudtsbekæmpelse, der er stuphav, forårshav, der er tallerkenhav. Så jo, som øko, der kører vi nok mere i jorden, men det er jo så vores præmisser, kan man sige. Ellers så havde der måske bare stået en sprøjte, og så havde man kunne klare nogle ting derfra. Men jeg vil gerne have forskellige værktøjer i skuffen, og jeg har også en stor strile til ukrudtsbekæmpelse og jordbearbejdning.